I dag skal vi spille Hide or Seek, eller Hide or Die, tror jeg det hedder. Og vi vil gerne hen på museet. Så jeg glæder mig til at se, hvad vi skal være. Vi spiller desværre ikke med nogen i dag. Og jeg er en hider. Pyha. Jeg kan godt bedst lide at være en hider. Hvor filen skal man gemme os henne? Kan man gemme? Nej, det kan man ikke gemme sig som et lys. Flip. Jeg må gemme mig et eller andet sted. Gemme mig her. Måske hvis jeg kan. Kan gøre det uden det ser mærkeligt ud. Det ser fint nok ud, tror jeg. Håber ikke de opdager mig. Så vi kan så kigge på, der er en person, der er her, kan man se. Og en, der er her. Og der er en person der er en sige. Ja, det her er den, så kan vi holde øje med ham. Nej, han er godt nok tæt på mig. Ej. Nej, det var ikke der, han er. Nå, jeg troede, han var tæt på mig. Du er lidt bange. Det er henne i den anden side, jeg er herhenne, tror jeg. Nå, han har lige dræbt en person. Ej, han er på vej hen til, hvor jeg er. Flip, jeg er bange. Men han går ovenpå nu. Så er han ikke så tæt på, hvor jeg er, tror jeg. Hvor det er henne egentlig. Jeg kan ikke se, hvor jeg er henne. Har jeg fået nogle... Nej, det der. Der. Jeg har lavet for nogle nye ting igen. Og jeg kan se, hvor de der døre, de er stadig ovenpå. Det er lidt kedeligt, når der ikke kommer nogen. Jeg tror lige, jeg kommer til at løbe lidt rundt. Jeg vidste ikke, der var en person lige der. Fuck, jeg tror, det er snart. Jeg har godt nok ikke meget liv. Lige ind til at gøre det der. Tror det var snart. Jeg er død. Fuck. Så må jeg bare tage dræb. Nå. Jeg var ikke engang bedst sige her. Eller hider, mener jeg. Men så skal I videre. Og det er de personer, der overlevede. Jeg overlevede desværre ikke. Nej, vi skal lige prøve at lave den her. Og jeg har spillet det her nogle gange. Det er derfor, jeg er så god. Og jeg er level 23, når jeg døde der. Jeg kan godt bedst lide den her gym, fordi jeg har et godt sted, man kan gemme sig. Hvor man nærmest aldrig bliver dræbt. Og jeg tror, det bliver den her. Ja, det bliver det. Og jeg elsker den. Jeg kan godt vise jer det gode gemmested. Nå, jeg skal lige det. Godt bliver hidet. Kom der, så den her. Så sætter jeg en her i den her side. Sådan der. Sætter mig en i den der side. I den her side. Og så sætter jeg mig bare mig selv her.
Men man kan se, at der er sket et eller andet, fordi det er lidt sværere at gemme sig her. Så kan man nærmest ikke se, at jeg er her. Der opdager man det i hvert fald ikke lige så nemt. Og hun hopper rundt. Og hun er her. Kan det mindste sted, men jeg tror ikke, hun dræber mig. Jeg tror, det bliver lidt svært for hende, hvis hun vil dræbe mig. Nå. Jeg har lige noget mere, jeg skal have her. Og jeg tror også, det her bliver den sidste runde. Og hun har allerede dræbt vildt mange personer. Halleluja, hun har dræbt mange personer. Jeg tror lige meget om den der ting viser, hvor vi er, tror jeg ikke vi. Det er, at jeg bliver opdaget. Og hende der, hun ligner, hun skal til at dø lige om lidt. Og prøv at se, de lægger nærmest ikke mærke til jer. Jeg tror, i det sidste tid vil jeg gerne lige hoppe lidt rundt. Så kan jeg måske overleve lidt, og så kan jeg bare hoppe ned i vandet. Hvis der er nogen, der går ud efter mig. Okay. Ja. Nej. Nej, jeg ved det. Bare de sidste lille stykke tid kan jeg godt lige overleve. Nej. Så må jeg bare til at skyde nogle af de andre, jeg ved, hvor... Hvis jeg kan huske, hvor jeg ved, nogen af... Nej, jeg har 4. Så en person løb, tror jeg det er, ikke? Der er en person der. Hvor filerne er den person, nu hun der? Ej, så går den ovenpå. Jeg vidste ikke engang, der var en sal ovenpå. Det er da noget nyt. Så har jeg et til godt gemmested, tror jeg. Overlevet. Så det var det for den her video. Så vi ses!